Ah. Kom så, Mark. Lav et rullefald. Du mener, man skal lave gymnastiske øvelser, før man skal derind, og så smøres ind i Oma Margarine. Ah! Skal vi lige have skyllet tusserne ud af halsen, Mark? Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Well, Dr. Oxholm. Oh, halleluja, halleluja. Skal lige have varmt stemmen op. Doremi. Ja. Nå, vi fik at vide af Anders Rigdom blandt andet, at ja, hvem fanden var det? Det var faktisk Jørgen. Han sagde, at vi indimellem så skulle vi snakke til dem, der sidder derude og kigger med. Så okay. Det mente han, det ved jeg sgu heller ikke. Der er ikke så mange i hvert fald. Men måske en dag. Ja. Hvem ved? Altså jer der følger med her, vi kigger på jer nu. Ny bil. Og den er speciel. Det er noget, vi har noget specielt i dag. Gud, har vi så, Mark. Den, jeg synes kunne det er en lille frænger, den her. Alfa Romeo. 4C. 4 cylinder. 4C, den har en storbror. Ja, den har en 8C'er. Den hedder 8C. 8 cylinder. Keep it simple. Ja. Lille symaskine på 1,75 liters og turbo. De har lyd på, de er designmæssigt med sig. Køreegenskaberne, indehaveren, han bruger den som track day, der skulle køre fantastisk. Og jeg tror, ejeren han har en forkærlighed for track day biler. I hvert fald handlingmæssigt, så er det helt klart i den specielle kategori. Hvor man tænker, det er noget ud over det normale. Så vidt jeg ved, så er han alfista med stort A. Alfa. Ja. Og så har han, og det er lidt ældre biler, men han har de her to track days, track day biler i hvert fald, så vidt vi ved. 4C'eren og GTR'en. Og? Ja. Vi har også haft en Alfa GTM. Yes, er du sindssyg, hvordan fanden kunne jeg glemme den? Altså, det er rock and roll. Den kommer lige her. Ja, den er vanvittig, Den er sindssyg. Ja, det er... Det er sat med hardcore. Ja, det er det sgu. Ja. Og meget atypisk i forhold til det, vi normalt ser heroppe i garagen. Der har vi jo ikke, ikke sådan, at vi vælter rundt i Alfa. De to eneste Alfa. Vi har en 8C'er, der står lige hernede. Mm. Den kan man lige give et lille klip med. Ikke? Ja, men de to eneste Alfa'er, vi har haft inde i huset, det er fra den samme ejer. Det er korrekt. Trackday-biler. Ja. Altså, fuldkommen. Det er rent at skære trackday-biler, ikke? Ja. Wow. Okay, det der. Jeg har haft et spil tilbage i 93, der havde den samme grafik. Jeg skal lige have mit ben med ind. Og taler vi Nintendo? Jeg tror, det var Doom 3D eller sådan noget. Ah, okay. Der havde den der grafik. Jamen, jeg er så ikke stolt og glad på Alfas vegne, at de har, at der sker noget dernede igen. Altså i den gode ende af skalaen. Jeg synes, det er så fede biler. Ja. Og de har altid været kendt for deres køreegenskaber. Så har de så haft lidt problemer med noget. Altså bykvalitet skal det være. Det skal du ikke tage som. Jeg tænkte også med reparation og holdbar 156'eren, 159'eren, etc. Altså at køre indskabsmæssigt, der er det jo der er det fedt. Heromme, bagved, baghjulstræk, du har en, jeg ved ikke, om jeg skal kalde det en centermotor, men 240 hestekræfter, reelt set 238 hestekræfter ved 6.000 omdrejninger. Stadigvæk så har en acceleration fra 0 til 100 på 4,5 sekund og en topfart på 258 km i timen. Det her, Lars, det er jo Diana. Det er Diana i en rød kjole. Jamen, jeg synes, det er så fedt, fordi første gang jeg så den, det er en hel del år siden efterhånden. Det var sådan en 8-tier. Jeg tænkte, hold kæft, den er søde. Så satte jeg mig og startede den op, og så er der sat med et brøl. Altså, ja, den starter med et brag. 4-tieren er noget andet, men den... En potent, den lyder pissegodt. Den lyder sindssygt godt, og det er jo bare i tomgang, ikke? Altså, når man kommer ud og kører med den, der er, jeg kan ikke forstå, hvordan Italien kan slippe afsted med så meget lyd, men hold kæft, jeg er fan. Du ved godt, det er en letvægs. Det er en CLS'er, CSL, super letvægs, Rennsport Edition med 895 kilo. Bortset fra amerikanerne. Hvad sagde du igen? Super letvægs. Så er det 895 kilo? 895, det er lige så let som dig. For hvad? For den der? For den der. Det er jo carbon. Men det er jo vanvittigt. Selvfølgelig altså, jeg kan huske,
Golf 1'eren, var det 750 eller 850? 850 kilo. 800 eller andet kilo. Det kan jo ikke lade sig gøre. For Golf 1'eren, ikke? Ren carbon. Carbon monokok. There you go. Lad os kigge det er rent velvære. Lad os kigge på det og snakke polering. Carbon. Carbon. Sådan her, efter min mening, sådan burde en ny bil se ud. Bilen har kørt 10.000, den har været vasket ganske få gange, da vi fik den ind. Den har været på track day et par gange, og man kunne tydeligt se, at den havde ikke den glød, den burde have. Og så var der nogle slibespor, specielt nede i carbon der, som er rigtig, rigtig hårdt at arbejde med. Så vi har faktisk brugt omkring 25 timer på en stort set ny bil. Men nu står den også, som den burde. Altså, den har virkelig en fantastisk farve, den her. Den popper, vi har hævet, mener glansen er omkring 20%, vi har hævet med. Igen på en stort set ny bil. Jamen, jeg er dybt duperet over de her mindre biler, der kommer nu her med 4-cylinderen. Ja. Vi har Lotus'en, vi har den her Maserati'en, MT12'eren, nej, 20'eren derovre, ikke? Lotus'en, den lyder godt, men den kan altså ikke følge med på lyden på en Alfa. Nej. Det har de altså fuldstændig styr på. Carbon monokok, letvægtsmaterialer og wishbone ophæng. Det er jo det lækre på den her, at de går all in på carbon, ikke? Det er så fedt. Og så 305 mm bremseskiver foran, 292 mm bred bagved, 18 tommers fælge. 18 tommer? Altså du kan få Citroën Picasso'er med 19 tommers fælge. Ja, de er ikke særlig store. 6 trins, flappy paddle, gearkasse. Og den er fantastisk på opskiftene, men på nedskiftene, der kan gearkassen godt lige være sådan lidt træ. Who cares, når du har lyd på den her? Begrænset serie 2013 til 2020. Geneva Motor Show præsenteret første gang. Og alt i alt blev der lavet 9.117 eksemplarer. På taget heroppe, der er det, der vi blev nødt til at gå relativt groft til værk. Så for at komme i bund med de her pigtail, som man kalder det. Det er små slibespor, som fremkommer, når de bearbejder dem på fabrikken. I og med, der har været eventuelt støvkorn i eller lignende. Så der skal man relativt dybt ned i lakken, og så skal man arbejde op igen. Så vi har faktisk været i gang med de helt små maskiner og det helt grove setup for at fjerne de her dybere ridser. Og så til sidst så går man ud i noget højglanspolering. Efterfølgende så har vi fået forseglet lakken. Hvis det var dig, der skulle filme det her, så skulle det have været en spider. Men prøv at se de detaljer her. Ja, altså 4C med carbon, du har fedt, de her syninger. Altså, det her det kunne jo have været en Mercedes GLC. Ja, men den er virkelig, virkelig lækker i interiøret her. Altså, hold nu op. Se bort for det her Alpine. Ja, ikke? Man ser også luftdyserne deroppe. Det er også noget carbon. Det er tørcarbon, du har her. Ja. Og så flappy paddle heroppe. Ja. Bagved. Jeg synes, der er én ting, der irriterer mig. Det er, når du, at flappy paddles de følger med rundt. Ja, fordi når du er sådan på vej igennem et sving der, ikke, og siger, hvad er plus og hvad er minus, det er godt. Det fandt jo Porsche ud af for 10 år siden, altså nu er det italiener, så de finder nok ud af det om 5 år. Sådan noget der. Årsagen til, at man bruger så meget tid på det, det er simpelthen alle de her, eller det er det ikke den værste bil, men der er faktisk mange områder, som ikke er så fremkommelige. Ligesom på vejr hernede i rundingerne, det er altid på rundinger og kanter. Det er altid der, man kan se de her bearbejdningsfejl fra fabrikkerne. Ikke? Og det kommer faktisk på rigtig mange biler, som er limiteret. De limiterede produktioner de er tit ikke helt så ops på at lakken den står optimal. Men den her, den står virkelig, virkelig skarp nu. Men rubinrøde, carbontag, det sorte trim, de sorte fælgene, den er virkelig, virkelig lækker. Okay. Du tager lige den anden side. Det var en anset grænseoverskridende, det der. Og derfor det gik galt. Jeg skal prøve. Jeg har tredje lydklip i dag. Men alt i alt, så synes jeg, det er en super lækker lille bil. I den rigtige farve. I den rigtige farve. Masser af carbon. God lyd. Smuk bil. Ja. Virkelig. Og til, når vi er i det leje der, til fornuftige penge faktisk. Ja, du forstår, hvad jeg mener. Jeg ved det, du forstår mig. Ja, jeg forstår princippet, ikke? Men det er jo også fordi, vi er så heldige, at vi har alle de her specialbiler. Og det bliver aldrig normalt for os. Vi round about. Og siger tusind tak til Anders Richter, fordi vi fik lov til at snakke med en voksen. Tak, yes. Anders. Ja, ikke? Jeg blev så meget klogere. Namaste, som Larsen siger. Lækkert, lækkert. Mucho gracias. Ikke andet end at sige, husk at like. Subscribe. Eller kommentere. Ja, tak. Lars er stolt til rådighed. Ja, tak. Selvom han sidder på min plads i dag. Ja, der skete en stor fejl. Fejl 40. Tak for i dag. Det sker ikke igen.
Eller måske. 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 Godt. Tak for i dag. Tak for i dag.